Velkommen til denne tekniske guide om Thermomix TM5. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag skal vi tale om et problem, mange oplever med deres Thermomix TM5, nemlig at skærmen forbliver helt sort. Dette kan ske af flere årsager, typisk relateret til strømkilder eller interne forbindelser. Hvis du ikke får dette problem løst i tide, kan det føre til, at din enhed bliver ubrugelig og forhindrer dig i at tilberede dine yndlingsretter. Til reparationen skal du bruge en lille stjernes kronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en pincet og et multimeter til at teste forbindelserne. Først skal vi åbne enheden sikkert. Start med at fjerne de 4 S-kroneruer i bunden af Thermomix TM5. Vær forsigtig, når du løfter det øverste dæksel af, så du ikke beskadiger de interne kabler. Når du har åbnet enheden, skal du finde den interne strømforsyning, som ofte er årsagen til, at skærmen ikke lyser. Brug dit multimeter til at teste, om strømmen går igennem til skærmen. Hvis du opdager, at der ikke er strøm, skal du forsigtigt frakoble stikkene for strømforsyningen. Når du har fjernet den defekte komponent, skal du erstatte den med en ny. Vær opmærksom på, hvilken type S-kroneruer der blev brugt, og på hvilken måde de skal fastgøres. Det er også vigtigt at være forsigtig med de nærliggende komponenter for at undgå skader. Når du har installeret den nye del, skal du lukke enheden igen. Tjek, at alle forbindelser er synkrone, og at der ikke er nogen løse ledninger. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at forhindre, at problemet opstår igen, anbefaler vi, at du regelmæssigt kontrollerer forbindelserne, undgår at udsætte enheden for fugt eller ekstreme temperaturer. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.